Vores formål i Alfix er at skabe tryghed for dem, der bygger fremtidens Norden. I forhold til den ansvarlige omstilling, så har vi igangsat mange aktiviteter. Vi er ikke perfekte, men vi gør os umage med at udvikle nye, innovative produkter med dokumentation og mindre aftryk. Alfix er en dansk familieeid byggematerialeproducent som blev grundlagt i 1963 i Kolding av Hans Carstensen Toft. Som den første danske produsent av fliselim fikk selskapet en solid start. Senere har produkter som gulvsparkelmasse, våtromsmembraner og fasadepuss blitt tilføyet. Strategisk arbeider Alfix med FNs bærekraftsmål nummer 8 og 12. Anstendige jobber og økonomisk vækst samt ansvarlig forbruk og produksjon. Verdensmålene er en del af vores hverdag. Det er meningsfuldt, når vi i Alfix kan eksekvere på vores valgte mål og delmål og bruge dem i vores nye produkter. Her kan jeg nævne delmål 12.2, brug og håndtere naturressourcer bæredygtigt. Vores nye Alfix-produkter skal netop forholde sig til delmål 12.2, hvor vi kigger på mindre miljøbelastende råvarer i vores nye produkter og recepter. Det samme er i øvrigt gældende for vores design af vores emballage. Alfix har laboratorium, produksjon, lager og administrasjon samlet ved fabrikken i Kolding. Medarbeiderstyrte verdier og følelsen av fællesskap blandt de mer enn 50 ansatte er vigtig i hverdagen. Her på Alfix kan man godt mærke, at det er en familieejet virksomhed. Vi har en ret uformel omgangstone, og vi er som en stor familie. Vi er gode til at spille hinanden gode, og vi kender hinanden rigtig godt på det område, og ved, hvor hinandens styrker er. Vi giver en hånd med. Har du brug for en hånd, kan du altid kalde på en kollega. Og have kollegaer, der er gode til at bakke en op, hvis man står og har brug for det. Det er en rigtig dejlig fornemmelse. Fabrikken er utvidet med et nytt distribusjonssenter, og i 2022 ble det opprettet en gruppe interne ambassadører for FNs bærekraftsmål blandt de ansatte. Vi er 5 Alfix verdensmålsambassadører fra forskellige afdelinger. Vi hjælper med at modtage gode idéer til mere ansvarlige handlinger fra vores kollegaer, og samtidig formidle det videre internt. Dermed kan alle Alfixerne lettere få arbejdet verdensmålene ind under huden. Et stærkt medarbeiderengagement, solide færdigheter og et tillitsbasert samarbeid med leverandører, kunder og samarbejdspartnere gør forskellen. Alfix-forretningen hviler på omtanke og balance i forhold til de anvendte ressourcer, tilsat langtidsholdbarhed. Hver eneste dag efterstræber vi, at vores kunder og samarbejdspartnere i hele Norden kan opnå ansvarlig styrke og tryghed i byggeprojekterne. Det er essensen af vores slogan, ansvarlig styrke.